Spar bilen, tag cyklen. Hvad gør CO2-udslip egentlig ved miljøet? CO2 er nødvendigt, da det er med til at opretholde vores klima. Men der bliver udledt for meget CO2 i forhold til det, der bliver brugt, stiger temperaturen på jorden, og isen på Nord- og Sydpolen smelter. Det ses f.eks. på dette billede, hvor man kan se, hvor meget isen er smeltet i løbet af de mange år. Men hvor meget CO2 udleder en bil egentlig? Undersøgelser viser, at de fleste biler udleder 130 gram CO2 per kilometer i gennemsnit. Men hvad med cyklerne? Men hvad sker egentlig, når de cykel bliver lavet? Der udledes også CO2. De fleste mennesker går og tror, at cykler intet har med CO2 at gøre. Men der tager de fejl. Men på længere sigt er cyklen helt klart sundere end bilen. Så drop bilen og tag cyklen.